Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen ikke Fortnite, vi spiller CSGO. Og som I kan se, så er jeg Master Guardian, men vi gør det i det andet der, som hedder Wingman. Hvor det er sådan 2v2, og så er der kommet nogle nye maps. Vi spiller dog kun det ene, for det har vi spillet lidt før, og det har vi faktisk haft ret sjovt med. Det der er med Wingman af en eller anden grund. Da jeg fik min rang i Wingman, der spillede jeg med Nufi. Han var Supreme, jeg var unranked, vi spillede kun sammen. Vi lagde nogenlunde ens på scoreboardet hver eneste game. Og så da vi havde vundet SEA Games, der blev jeg Silver 4. Silver 4. Jeg har ingen idé hvorfor, men det synes spillet, at jeg blev. Så stoppede jeg at spille lidt igen. Og så da vi så vandt en gang mere. Ej, hvornår det var? Ej, så blev jeg Silver 4. Så tabte vi gamet efter. Og så, det er så lang tid siden nu, så blev jeg Silver 3. Så spillede jeg ikke mere i noget tid, og så da vi så vandt igen her for nyligt, da vi så havde spillet, der blev jeg Silver 2. Så ja, det giver ikke nogen mening. Og så har vi spillet lidt her sidste par dage, hvor jeg så kom op i Silver Master, tror jeg. Så den her video, det er simpelthen Road to Gold. Stærk titel, eller noget, jeg ved ikke. Og som jeg spoiler lidt, jeg kom faktisk helt i Gold Nova 2. Så men... Altså, man kan også sige, at hvis det er en road to gold, og jeg ikke kommer i gold, det er også dårligt. Så, ja. Men vi spillede sådan en halvanden times tid, eller sådan noget, og jeg klippede det lidt ned, fordi ellers bliver det en halvanden times lang video. Det er ikke sjovt at sidde og se på, så det går godt, at jeg ikke lige viser alle runder og alle kills og sådan ting, men ja. I får lidt at se alligevel, så lad os bare komme i gang. Hvorfor skal I lige have mig op i gold? Det synes jeg er fortjent. Det synes jeg også. Nice. Lol. Så åbner man bare lige døren for at lokke, at man er gået væk. Den anden går over. Sådan her. Ja, jeg rammer ikke lige noget. Jeg er omkring trappen. John Cena. Tiden. Bare blive ved. Og så dræber nu. No money. Åh, helvede. Det er også akavet. En op og oven på. Ah, man skal out. Anden. Bare stille, okay. Jeg går hele vejen udenom. Jeg går deres bord. Okay. Han er der oppe. Broen. Han rammer, man skal out. Han død. Hallo. Ah, kom igen. Ah. Det var smooth break control. Det var meget akavet. Jeg tror, I så hinanden og tænkte sådan, he doesn't no. see. Nå, ja, det går da lidt, det der skete. Jeg tror, at Victor troede, at jeg var rigtig sneaky. Men jeg var the sneakiest of sneaky Nufi. Sådan er jeg. Nice. Han er oppe. Ja, han er oppe mod vores. Ja. Åh, jeg troede ikke, han var kommet så højt op. Okay, kønne. That works. Han har givet rigtig meget. Sidste pistol. Eller en no-scope. Fuck, det spiller godt lige nu. Og jeg skal bare finde bomben der. Han one-tapper mig lige med en... Wait, kan man one-tap med en P2000 på den afstand? Det vidste jeg ikke, man kunne. Død oppe. Wow. Mm, og så. Ah! Masser af liv. Det har jeg ikke tænkt på. Nice. Det er jo lidt larm herovre. Det lavede bare selv. Åh, satan, du gav mig da et chok. Han er nede på sejlet. Wait, hvad er det, jeg sagde? Hvordan ved han ikke? Okay, hvis jeg havde bare havde fucking kunne ramme ham den første, så havde jeg haft nok bullets om det. Okay. Ja, der kan jeg ikke lige se ham. En død. Den anden er nok sidst op på broen. Time to get
Nice. Men stadig ikke noget rank up. Jeg fik graffiti, kæft det er fedt. Jeg vil lige prøve at åbne nogle af de nye. Køber lige to af de nye cases nu. Jeg fik en der, men nu prøver jeg lige bare. Ej, den er battle scarred, den der tror jeg. Oj, den er jeg glad for. Okay, Fartlægger 777, han købte en en autosniper warmer. Wait, Okay. Den er field-testet. Jeg ved ikke lige, hvad den går for. 16? 15? Den falder i pris. Jeg burde næsten bare sælge den med det samme. Men, yeah. Og så købe flere cases, så end med ikke en skid. Men altså... Det er så meget clean AK, selv i field-testet. Den er bare helt sort. Der vil jeg gerne lige tage 20 fall damage. Det er også bedre. Hvad fanden er der købt en revolver? Han har 25 Det er Fartlægger. Jamen, han er jo crazy. En død. Fæst Fartlægger. Nice. Han er oppe. Han er oppe? Ja, hørte du mig? Når du er slang? Okay. Nå, han larmede af helvede. Jeg tror, han prøver at sneak op, og så... Ja. Det er ikke blandt mig. 17. Han stak den sgu, det er jeg tænkte han ville fake den der. Ja, nope. Ej! Hvad? Okay. Oh! Han dobbelt-tinget mig. Skal vi have Bart en? Bart ligger. Jeg køber en til dig. Jeg vil gerne beholde AK'en. Hvad får jeg med de søde hunde på det? Ja, hvor er han anden? Jeg har jo ude omkring mig alle sammen. Ja. Jeg vidste bare ikke, om han var gået derinde. Det er du mere med light source. Der er ingen grund til, at der er sådan en light stick der. Nej. Ad. Det er sgu Fartlægger, der bliver fucked. One tap. Ej, der var to. Jeg holdt den inde, men jeg tror bare, det første skulle noget at ramme, inden der skete noget. Jeg er ikke god i pistolen. Scout. Jeg tager scout. Jeg tager scout. Okay. Jeg tror, han står lidt i den der headshot-vinkel der. Helt standard. Ej, jeg missede, men det gør han. Jeg ramte ham i kroppen til også, når jeg det. Oh my god, så står han med en støvsuger. Han har skadet 50. Står lige på den anden side døren. Okay, han pusser op igennem der. Ja, jeg ramte ham 71. Så bader han lige. Han kommer i vores spore. Ja, vi har ikke så meget tid tilbage. Det virker ikke kønt. Kom. Jeg flyves. Jeg planter bare. Ah, dang it. Han er glad for den shotgun. Nu skal jeg lige prøve den der nye AK der, som skal se, hvor fin den er. Den er faktisk meget clean. Mangler lige nogle stickers, men ellers er den der. Lidt missy. Oh, yes, very nice. Åh, så switcher vi lige sådan, de ikke kan høre dig. Høres. Altså, hvad er der med ham der? Han kan fucking autosniper. Han er bare pushet op. Okay, han ramte 27. Han er nede her, ham der. Oh, jeg faldt ned. En død. Ret lækker. Jeg tror, den anden var nede også, men jeg er ikke sikker. Ingen der måneder. Så vil jeg sige, pas på bagfra. Kom med over til dig. Hvad? Nu. Død. Der er en til dig. I fin, en fin sort en. Sort en. Nice. Fartlægger har jo minus IQ. Den ja. Anden, han er oppe omkring smoken, ikke? Jeg ved ikke. Nej, han er i spawn med AWP. Wow! Han har givet 88. Jeg ved ikke, det var dårligt. Ja, hvis du passer den ind der, hvor du sigtede. Åh. Oh. Det kan man også. Okay, så one tap! Så man kan godt lægge en molle der. Okay, good to know. Noteret. Sådan, Nufi! Ved guld. Ranket op til guld. Guld Nova 1. Let's go. Startet from Silver 2, now I'm here.
Started from the silver knight over here. Også på tide. Det var bare dapper. Det er totalt 2017, det der Nufi. Altså, det var lige meget, hvad for en retning jeg kiggede i der. Den røg igennem mig. Den kunne jeg kunne se. Okay, han er aggressiv. Han er det, vi kalder en lille afkat. What? Wow, det står op til. Okay, Kønne, jeg tror, vi skal have nogen, der faktisk godt kan ramme. Okay, jeg rammer ham 60. Okay, jamen jeg dummer mig også, ikke? Just du, står som en, står som en fisk i vandet. Og de står jo ikke. Nej, jeg kan ikke. I pistol under, det er ikke mig. Fuck. Åh, jeg kan ellers godt lide det playkønne. Ja. Jeg tager kampen til ham. Det er ham, det han rammer godt. Ja, det gør han. Flasher. Spiser. En nade. Jeg kan se, om han kommer ind. Okay, hvad giver jeg ham? Ingen idé. Nice. Har jeg ham på reloadet? Outsmarted, mate. Ikke brain nothing. Det var mig, der ikke kan få noget igennem en dør. Let's go. Fucking hell. Kom igen. Han var modig. Flying Squirtle. Han kan... De kan squirtle, nogle... Squirtle. De kan nogle lineups. Jeg tror, jeg går en AV. Jeg er 2. Jeg misser. And close. En død. Ja. Han får en AV. Og der var han læst. Det var han. Jeg fik bomben ned, men jeg blev efter. Nice. Sniped. Nu ham der. Tænker vi bare skal ned på side, så? Ja. Yeah. Flasher lige ud. Han er på vores spawn. Han har med en scout. Ved vores spawn? Ja, han er på flank. Nice. Han er ovenover her langt på. Nej, han er gået ud nu. Nej, det er han ikke. Nå, no. What? Jeg synes, jeg hører et steps her. Nice. What the fucking timing? To gange i træk? Ja. Så troede jeg, han var gået tilbage. Så skulle jeg til at nade ham, fordi jeg tænkte, jeg måske havde dækket ham til at starte. Jeg rammer ingenting mere. Nej, jeg stander oppe på broen og omkring graffiti. Der er Så var det flot, ikke? Jo. Meget. Jo. Jeg kan godt lide strategien. Det er sin skyde. Han er fint. Han har givet halv. Nice. What, Echo. Chiki. Oh, the tap machine. That is Kønne. The absolutely legendary player Kønne. Kønne John. Fuck mig. Nej! Den spredte sig. Jeg tror, han var langt over den der. Det er ret uheldigt. Oh, man. Scenen. Stærk Kønne. Så er vi stadig ubesejret på den her. Jeg smider lige nogle stickers på den, der kan jeg godt mærke. Det tror jeg ikke, du så. Den er federe helt stort. Så alligevel, nej. Er der ikke sådan nogle regnbuefarvede eller sådan noget? Nej, så gør dem her. Det kan jeg lige mærke. Det er fordi, det er dem, du har, ikke? Jo, han er lidt forskellig. Men de er også... Ej, jeg tror, det er okay det her nu, for det kan jeg mærke. Det er godt.
Det er faktisk rigtigt. Ja, det er faktisk... Så godt det lige var dem, jeg havde. Det... Uff. Sådan game. Ej, det er, altså, det er faktisk ikke... Nu starter du lige på T her, så kan du lige se. Vi starter T. Fordi de har sort ind, og så det der med... Ved du hvad? Ja. Kan ikke skid. Hallo? Nej, det kan noget. Det ser meget fedt ud. Ja, det er godt faktisk. Men ud med den. Hallo? Wow. Knift de baron. Åh, nej. Knift de baron. Hvorfor altså, når det er sådan nogle klaner, man er mod, så gider de bare ikke være venlige. Gal. Han blev bare duk ding dong. Ham det han... Er han ikke en powerpoint-præsentation? Jo, han hakker lidt. Absolutely abusing the Johnny of G. Get fat! Ready for a knees. Jeg skal reload. Ja. Jeg har smidt bomben over mod dig. Lidt... Nice. Ah, nej! Jamen, det er også meget bedre, når vi tager personen. Det har vi set. Ovenover. Han rammer med en scout. Nice. Wow, de blev kørt rundt der. Yep. Easy win, easy life. Men hvem fanden er ham live? Han er heller ikke i deres spawn. Hvor fanden er han inde? Han kan måde undgå at tage damage af en bump. Jeg var nede på scenen, den clown. Jamen, hvor er det? Jeg kan dø over hele mappet. Jeg tror ikke for mig. Hvor fanden er man har trykket på chef? Sådan der. Kan man ikke. Det ser rigtig godt ud, men prøv lige at skifte. Så skal vi få dem. Nej. Lad mig lige få scouten. Så kaster du den væk fra mig i en klovn. Det var det. Prøv at se her, hvordan den bare dingler, når den sidder derom. Nå, wait, what? Den twerker helt vildt. Make fuck, man. Jamen, så skal jeg i hvert fald den vej. Det er hele 100. Og vi har en no-score fight. Jeg prøvede at lave en knift i vognen. Han ramte ikke engang. Ej, han var en no-score fight. Ace til Nufi. Ace til Nufi. Jeg var bare nede med bomben. Det er bedre. Han har fundet. Han har no-score på mig. What? Det han lavede der, ikke? Lol. Okay, jeg tror det faktisk er nogen, der har skrevet nice shot til en. Hvad siger du? Jeg tror det faktisk er nogen, der har skrevet nice shot til en. Ja, det der, prøv at have. Han kommer b-hoppet rundt om, og mens han er i luften, så no-scoper han mig i ansigtet. Det er... Ah, okay. Står derovre. Han skader han mig 50. Eller jeg skader ham 50, og han skader mig ned til 29. No idea. Han er make fun with door, man. Jeg tog en halv times nedkøling. Hvorfor kan du godt få de spil på det engelsk? Nej. Vil du vide, hvad han var i det her spil? Han var våbenmester. Ja. Den kan jeg gøre Flottenheimer, så... Men så står der herover ved dig. Ninja, fewest audible footsteps. Nå. Og bounty hunter, highest kill reward earnings. Og så er der ved ham. Våbenmester, flest unikke våbendrab. Sådan en god omgang. Det er julekalender, det er det. Hvad med noget go-go gadget? Du-du-du-du-du. Inspector gadget. Du-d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 u. Jeg har endelig fået en ven. I friend. Nufi, don't. Nufi. Aha! I have the power now. Hyty. Ja, han kan godt lide mine skins. Jeg kan også godt lide mine skins. Det burde jeg også kunne, når jeg bruger alt mange penge på det lort. When can I kill? No, never kill. Han dræber dig ind. Ej, han er... Nej, vi gør han ikke. Men han er russer jo. Det er lige meget. Russer er også mennesker.
Ja, men de dræber der bare en. Gør de? Okay. Ja, de gør ikke, når vi er i gang, så må du også gøre. Det er dig. Oh, nu. Åh, oh, okay. Det var ham. Jamen, det er jo godt, vi skød samtidig. Gønne, der er mange mats der. Okay. Må lige se, det er 90's. Det er en palle. Du holder lige ude, kig ikke også? Hvor han er pallen? Mens du farmer? Ja, hvor er pallen han? Oven på gassen. Og jeg er mats. Det var ikke længe, du sur det. Nej. Vi skal lige vende pistolen nu, tænker jeg. Ja, han har en Tech-9. Det var faktisk til ham bare afstanden her. Eller det er det. Jamen, det er også bedre, når vi vinder pistolen. Det har han ikke regnet med. Den anden er ramt. Okay, han var ligeglad. Han løb bare tilbage igen. Han har ramt 24. Han går op derop, ja. Cykler bare. Og du går også bare i fuld fremdrift. Okay. Jeg er lovkønne. Drive-by dinging. Jamen, jeg prøvede ikke at køre så meget ved ham, men... Okay. Fucking P9, han er på stairs. Lad ham lige få bomben. Lad ham lige plante, så jeg lige får lidt ekstra point. Wow. Er du med en mat? Nå, okay, men MP er oppe. Så kan jeg nok se, hvor mat du er for damage, så det kan jeg ikke, skal vi kan. What? Det havde jeg ikke regnet med. Nej, det havde jeg godt nok heller ikke. Nu vi skal lige... okay, du er hurtig buyer, det er jeg slet ikke. Jeg glemmer at købe... Jeg købte ikke. Jeg så lige i spawn, det er meget bedre. En nede på scenen, tror jeg. Eller oppe. Han var nede. Kan du lade være med at blive brændt igen? Jeg venter, han går ud af den. What the fuck? Jeg tænkte, han sad oppe på højtalerne. Jeg var overhovedet ikke klar på, at han allerede var der. Nej, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kunne sætte mig fast på stien. Det forvirrer mig lidt. Han ramte ham i kroppen. Hvor fuck den anden er her? Så lige så snart jeg kigger væk, selvfølgelig. Den sidste er ham, du ramte tidligere. Dang it. Ja, han har haft 10 HP i armen to gange endda. Øj, og han tager fall damage. What? Hvordan dør han så ikke? Han har 10 HP! Ja. Oh. 10 HP! Hvor meget har han gjort? 10 HP! Plus fall damage. Det er noget som en get your offline. It's okay. Vind eller tab. Bliv. Jeg troede, han var en bag. Jeg kan slet ikke timingerne. Du kan ikke køre i det her spil. Nej, men jeg var så også flashed. Altså, jeg kunne ikke køre... jeg tænkte, at jeg gik den vej rundt. Du var ikke flashed. Nej, men jeg... Du var nato. Ja, okay, men jeg havde for den der pivl ud. Ja. That's what I meant. jeg troede ikke, du stak den, faktisk. Det var meget godt. Du gjorde det. En på stær. Nice. Han er over mig eller sådan. Han er oppe. Han skyder mig igennem den der dumme bro der. Nice. Og han har taget meget fall damage. Ja. Han hoppede ned derfra. Han faldt ikke bare. Vi skal bare angribe ned under nu. Han er en push. Nej, nice. Han er han er nede. Han er nede under trappen. Flyvbønder. Ja, ude. Han er ved mig. Det er trappen den gang. Viking. Er du sikker på, det ikke er Stine? Det kan godt være Stine. Hvad er det så nødvendigt, at jeg prøver at skyde efter ham for at køre ind? Det ved jeg sgu da heller ikke. Jeg synes, det ikke er sigtet på hans hoved der, men det synes spillet åbenbart. Jeg kan godt lide, at vi brokker, så var du fint. Han er fra mig, han pusher. Han... Fuck mania. Yeah. Nice. No. Kønne. Jeg kan fire, jamen han er gået helt... Det er jo lang tid siden, jeg sagde, at han kan godt gå den vej, ja.
Du skal holde afstand på ham der, han er nedenunder. Hvis du bare går op. Den har godt plantet den under, eller bag i dig nu her. Lige ned for. Så leg det ikke en kasselej, som du kan lide det. It's in my books. En timing du har haft. Fucking timing du har haft. Han er fuldstændig igen med en fucking shotgun. Okay, han er syg ude. Jeg ramte ham overhovedet ikke. Nice. Afledningsmanøvre. Bum. Ind. Bang. Vi blev enige om, at russer også var mennesker. Men... det er de også, men de er stadig syge i hovedet. God smoke. God smoke, man. Vi går, at vi lige skal bytte her. Nogle må gerne få. Kan du så ikke hoppe ned herover? Ja, jeg har sgu i luften. Jeg sidder ind op udenfor. Ja, kom igen. Nice. Okay. Den er close. Burde være til højre. Tons er du bare. Lige til at sige, den flash der kører. Det var men, man plejer jo altid, at så kaster man en flash, og så venter man til den popper, og det er jo for forudsigeligt. Så tænker jeg, hvis jeg bare kaster den, bare tonser med den. Altså, jeg er en mini. Jeg tror, det havde været endnu mere uforudsigeligt, hvis du bare var løbet ind. Time and Gold Nova 2, Nuffy. Let's go! Let's go. Du når at komme op til mig, inden jeg ranker op igen.